Jeg hedder Jesper Høvring, jeg er 49 år gammel, jeg er dressmaker og designer, og til daglig laver jeg kjoler primært. Uddannet skrædder, men arbejder som designer nu. Jeg har brugt briller cirka de sidste 5-6 år, sådan on and off. Jeg selvfølgelig startet med sådan nogle helt billige læsebriller, og gik så over til at få lavet rigtige briller med glidende overgang. Men cirka de sidste 5-6 år har jeg kunnet mærke, at mit syn er blevet dårligere og dårligere, når jeg selvfølgelig skulle se noget, der var tættere på. Grunden til at jeg valgte Mia, det var fordi jeg tænkte, at jeg skal have fat i nogle af de bedste på markedet. Jeg havde fulgt både Anna Thysen og Emil Thorup, som også havde fået lavet øjenoperation derinde, og snakket med dem. Og så tænkte jeg, at jeg skal have fat i nogen, som ikke laver andet i virkeligheden. Og så skrev jeg til dem og fik en lang konsultation på over en time, og jeg virkelig følte mig tryg hen. Jeg mødte kirurgen, og havde ellers bare generelt en lang konsultation med synsprøver og alt, hvad der skulle foregå igennem. Og har følt mig fuldstændig holdt i hånden, og også fysisk hele vejen igennem. Der er en hel del, der har spurgt mig, hvordan turde du gøre det her? Det turde jeg selvfølgelig gøre, fordi jeg vidste, at jeg var fuldstændig tryg hen, og nogen, der ikke laver andet. Men det folk bliver mest overrasket over, det er, hvor hurtigt det gik. Jeg kiggede faktisk på uret, og der gik 27 minutter, fra jeg gik ind i operationsstuen, til jeg gik ud igen. Og det er jo faktisk overhovedet ikke operationen, fordi meget af det er jo prep. Jeg kan huske, at jeg lå der, jeg blev preppet på det ene øje, altså fik jod i øjet, blev rengjort og fik lagt et klæde henover og klistret øjenvipperne op. Og så gik de ellers i gang, fik meget stærkt lys ned i øjet, så jeg kunne ikke se noget som helst, og kunne intet mærke, at jeg var bedøvet. Og på et tidspunkt siger lægen, så siger hun så, nu skal jeg lige prøve at mærke, om bedøvelsen virker. Og så trykker hun og siger, kunne du mærke det? Så siger jeg, nej, det kunne jeg ikke. Nå, der skiftede jeg faktisk din linse, sagde hun så. Så sagde hun så, der tog jeg faktisk røven på dig. Og det der var med lægen derinde, det var, at hun var så god, og hun sagde, jeg kommer til at snakke og synge og alt muligt hele vejen igennem, for jeg vil egentlig bare distrahere dig, og det virkede fint. Lige da jeg var færdig med operationen, så var det ligesom at have sådan nogle svømmebriller på med vand i. Sådan en lille smule dizzy. Med Melle og Svend, jeg sad ude 10 minutter, og så blev jeg tjekket, for at linserne sad som de skulle, og det gjorde det selvfølgelig. Og derfra, så kunne jeg godt mærke, så begyndte jeg faktisk at blive lidt træt. For det første havde jeg fået en sløvende pille inden, og så tror jeg også, at man har haft alt det lys i øjnene, selvom det var så kort tid. Så min kone kørte mig hjem, og så lagde jeg mig hjemme på sofaen med store solbriller på, og så sov jeg en time, og derefter var det fint. Og det, jeg lagde mest mærke til om aftenen faktisk, det var, at jeg er desværre sådan en, der ligger og ser lidt film på min iPad om aftenen, og jeg har jo altid briller på, for jeg skal læse tekster, som er ved den her. Og om aftenen, der havde jeg også briller på, men det var bare solbriller. Fordi der var så meget lys fra skærmen, efter mine pupiller var blevet så store af operationen, men jeg havde ikke almindelige briller på, og jeg kunne læse tekster, og jeg kunne det hele. Og siden derfra har det bare været, altså, walk in the park. Jeg har intet haft overhovedet. Dryppet mine øjne 3 gange om dagen i cirka 3 uger, og that's it. Der er faktisk ikke så mange ting, der overrasker mig i forbindelse med operationen. Ikke andet, at det faktisk er gået så nemt, kan man sige. Jeg troede måske, at jeg ville have flere gener. Jeg vidste, at jeg skulle rejse 14 dage efter operationen, der skulle jeg ud og rejse langt. Jeg skulle til Japan, og havde tjekket med Mia inde, og alt var godt derfra, så længe overholdt mit kontrolbesøg. Og jeg tror, det der overraskede mig mest, det jeg kan se. Altså, jeg famler aldrig efter mine briller mere. Altså, jeg har ikke haft briller på overhovedet siden. Jeg kan se alt, jeg kan se tæt på, jeg kan se langt fra. Jeg kan godt mærke, at nogle gange skal jeg lige have lidt mere lys. Men så kan jeg se alt. Ikke? Det har været fantastisk. Jeg har vandret i de japanske alper og stå derude og kunne læse et kort i fuld dagslys, uden at skulle finde solbriller eller noget som helst, men bare kunne stå og læse det her kort. Det har været ret fantastisk. Helt klart det bedste ved at få skiftet mine linser, det er, at jeg kan se uden mine briller nu. Jeg er sådan en person, der lever på min telefon. Jeg booker alle aftaler, jeg er på alle sociale medier, jeg arbejder fra min telefon af. Og normalt har jeg jo altid skulle finde et par briller, der hvor jeg har haft med glidende overgang, men så har det været varmt, eller så har jeg stået på systuen og dampet lidt, så der kom damp på dem. Eller hvis jeg er gået udenfor, har jeg solbriller på, og så har jeg så skifte hele tiden. Og det har været utroligt irriterende. Og det er simpelthen så rart, at jeg kan se alting nu. Jeg tror, mit bedste råd er, hvis man overvejer at få lavet en laseroperation eller få skiftet linser, sådan som jeg har, så er det helt klart for booket en aftale. Jeg synes, jeg fik rigtig mange ting afmystificeret, da jeg kom derind. Jeg er normalt ikke sådan en person, der er særlig bange for læger eller operationer eller noget som helst. Jeg vælger at tro på, at alle er eksperter på det område, hvor de er, så de ved bedst. Og man må sige, det var de bestemt også her hos Mia. Det, der var så fantastisk ved det var, at jeg kom ind, og så havde jeg over en time lange konsultation, hvor alt simpelthen blev hjemme. Jeg følte bare fuldstændig, at jeg vidste, hvad det gjorde, og det gjorde det jo så også.